Der er nogle regler for, hvor langt man skal gå ned og sådan noget, ja. Ej, de er ikke godt kun. Det er ikke nogen, der står sådan her. Det siger jeg ikke. Det skal være ordentligt. Mark? Er du dommer for? Ham, så han er dommer. Og det skal være ordentligt. Hvis jeg ikke spiller en job, og selvom du bedst lige mig, så skal du være retfærdig. Okay, kom. Okay, hvad skal vi sige? Helt ned op. Du skal jo... Lad være. De skal ikke tage to. Hvad var det? Oh my god, shit, man. Prøv at se, hvor lige han er. Han er helt stiv. Oh shit. Og du var 30. Jeg tror bare, jeg spiller noget. Jeg vil gerne se dig alligevel. Herovre! Nej, herovre! Og... Og hvor kan jeg se det på YouTube? Jamen alligevel! Jeg kan ikke tage to. Nu skal det være 20. 20. Ja! Alle mand fra.